Det her er familien Nyman. Lillesøster, storesøster, far og mor. Børnene har legeaftaler ude i byen, så de cykler. Vi andre bliver ved huset lidt endnu. Her er familien nemlig boet, siden de flyttede til Vonge Kollemorten i 2004. Vi fandt ret hurtigt en rigtig fornuftig grund, skønt sted, vi ville bo og bygge et hus, og fandt nogle lokale håndværkere. Herfra, hvor jeg står, der kan jeg faktisk se over til den håndværker, som er hovedmand bag byggeriet. Smeden har lavet VVS-delen, og elektrikerne er også lokale og så videre. Så det er et meget lokalt bygget hus. Det giver selvfølgelig også en god indgangsvinkel, fordi du lærer den vej rundt nogle mennesker at kende. Men de kendte også andre i byen. Så har jeg en søster, der bor i byen, og hun slæbte mig så herover en dag og viste nogle grunde, de havde til salg. Jeg grinede her tilhører den ihærdige sælger og storesøster, som til daglig arbejder på byens skole. Jeg solgte meget af børneområdet og de ting, der var for børn her i området. Letheden i, at det hele var i nærmiljøet. Folk bliver meget overrasket, når de kører ind ad sidevejene og oplever, hvor meget der så egentlig er her i byen, som ligger inde bag ved vores hovedgade. Alligevel blev hun mødt af en god portion skepsis. Så fantastisk kan det jo heller ikke være sådan en lille by. Men der tog hun fejl. Storesøster var klar med flere svar på lillesøsters mange spørgsmål. Hvordan med skolen, og er det en velfungerende skole? Hvordan med børnene, er de glade for at være her? Og der er masser af børn her, men vi har også plads til flere. Ja, nu kommer sælgeren op i hende igen. Fik hun nævnt, at der blot er 20 km både til Vejle og Horsens. Familien Nyman og andre børnefamilier er blevet overbevist om det gode liv i Vonge Kollemorten. Det er et område, hvor man kender stort set hinandens børn også, og godt kan hanke op i en dreng, der er væltet på cykel eller noget, hvis det lige er et trøstende ord, der skal med på vejen, eller en der måske skal hjælpes hjem. Et synligt eksempel på fællesskabet er denne legeplads, som bliver flittigt brugt af familiens yngste og byens andre børn. Da vi skulle have renoveret og shine legepladsen op her, der lavede man en legepladsdag her sidste sommer, hvor man hyggede sig og grillede og deltog af alle dem, der nu kunne, både små og store. Og fællesskaber er jo sådan indrettet, så hvis man vil med i det, så er det simpelthen bare at deltage med det, man nu kan. Og det er lige meget om det at grave med en lille skovl, eller slå søm i, eller skrue, eller hvad det nu er. Mens lillesøster er på legepladsen, så finder vi storesøster herinde i Vonge Kollemorten-hallen. Hallen er samlingspunktet for hele byen, og det mærker tilflyttere straks. Vi havde ikke boet her ret lang tid, før vi fik sådan en halv vagtplan her, hvor vi så var sat på til at passe cafeteriet her, eller hallen, i en uge. Og det går simpelthen på skift mellem folk. Det var da sådan lige lidt en tænk, ikke? Men på den anden side så var det rart nok, fordi det var en måde at lære folk at kende på. En anden ting, familien er glad for, finder vi her i et hjørne af hallen. Her bor byens fritids- og ungdomsklub, som bliver brugt af 120 børn. Ja, livet leves i Vonge Kollemorten, som har fået en helt særlig betydning for familien Nyman. En følelse af tryghed, en følelse af, at det er her, vi hører til.